børnegruppestemme. Vinter, forår, sommer. Nej. Forår, sommer, efterår og vinter. Dum, dum. Men skal vi komme i gang? Ja. Det er sådan, hvor der er mange mennesker og en stor scene. Jeg ved det ikke. Det handler om, at der er masser af mennesker, der samles på en fest, hvor der kommer sange, og man hygger sig bare. Det er noget, hvor man holder fest, og man pynter op, og man bærer noget. Og det kan være noget, hvor man for eksempel sover der et par dage i nogle telte eller sådan noget. Hør musik. Man danser, man kan synge med. Og der er også nogle borde, så man kan sidde ned, men der er ikke særlig mange. En dame og en mand danser. Man spiser kaj. Hvad spiser man? Kaj. Kaj? Han siger, at man spiser kage. Spiller spil, og der er børnes ting og voksne ting. Hvor man også kan spise frokost og julemad. Min mor. Big deal. Mor. Min mor, hun er mere gang i, og min far, han er sådan lidt mere. Han må ikke spise så meget, fordi han er på et eller andet mærkeligt. Jeg synes bare, at hende har så mange penge. Min mor er sjovere. Ja, er hun det synes jeg også. Ja. Det ved du ikke. Yes, sir! Ej, det glæder mig virkelig meget til. Og så bare møde MGP's fantasy-listerne.